I denne video vil jeg vise, hvordan du printer et kort fra NetGIS. Jeg har zoomet til det udsnit, som jeg ønsker at printe, og går så i topmenuen og vælger Udskriv og eksporter. Herunder kan jeg vælge Dan og udskrive PDF. Jeg får nu vinduet PDF-plot her. Jeg har mulighed for at vælge, hvilket målforhold jeg ønsker at få printet i, hvilket format, det vil sige hvilken papirstørrelse, om det skal være liggende eller stående. Jeg kan vælge filformatet, som standard står til PDF. Vil jeg have vist en signaturforklaring indlejret i kortet, så kan jeg vælge at sætte tekster på hernede i venstre side. Under emne, initialer og tegningsnummer kan jeg udfylde de informationer, som kommer til at stå i tegningens korthoved. Når jeg er tilfreds med de informationer, jeg har her, kan jeg vælge at placere plottet. Jeg får en rød firkant frem på kortvinduet, og den kan jeg så flytte rundt, som jeg ønsker, ved at trække i den med musen. Er kortudsnittet ikke stort nok, så kan man ændre målforholdet her ved at sige annullér. Derefter ændre målforholdet og placere plottet igen. Her får jeg så et meget større udsnit, og jeg kan fortsætte den her proces, indtil jeg er tilfreds. Når jeg er tilfreds med plottet, så trykker jeg på Dan plot, og så bliver der dannet en PDF, som åbner i et nyt vindue. Her fra det nye vindue kan jeg vælge, om jeg vil printe plottet direkte til en ønsket printer, eller jeg kan vælge at gemme det og for eksempel vedhæfte det i en mail eller på en sag.